Kender du håndbog for maskinmestre? Mød din digitale ven på Maskinmesterstudiet. Håndbog for maskinmestre er et teknisk opslagsværk og en uundværlig digital marker, mens du studerer og når du bliver erhvervsaktiv. Som maskinmesterstuderende får du gratis adgang til tusindvis af tekniske formler og nyttig viden, direkte på computer, mobil eller tablet. Find den formel eller det emne, du søger på få sekunder. Tilføj din egen kommentar og notater til både formler og indhold. Og download din egen noter i PDF-format. Gem dine favoritsider og formler, så du let kan finde dem næste gang, du logger på. Opret en bruger med få kliks, og så er du i gang. Få adgang til maskinmesternes digitale opslagsværk på hfmm.dk. Husk gratis adgang for studerende medlemmer af Maskinmesternes Forening.